Alle taler om de kristne værdier. Men nu er spørgsmålet, om de vil give så meget som en burger for dem. Vi har lavet en forening, der hedder næsten det samme som det, der står her. Med lov skal land bygges. Vores forening hedder imidlertid, med grundlov skal land bygges. For vi mener, at nu er det ikke bare loven, der er blevet overtrådt. Grundloven er blevet overtrådt. Og vi har en plan. Spørgsmålet er nu, om du vil gå med på den. Det koster nemlig en burger at stoppe dem, der nu tramper på Danmarks grundlov. Vores forening har en formålsparagraf. Den siger, at vi skal slås for Danmarks grundlov. Især den 4. paragraf, der siger, at staten skal passe godt på vores lands kristne værdier. Dem er der nogen, som er absolut ligeglade med. De vil ikke give en burger for dem. Spørgsmålet er nu, vil du det? Vi har en plan. Vi har hyret en sagfører, der nu er gået godt i gang med at forberede sagen mod dem, der overtræder Danmarks grundlov. Men det koster en jetjager at gå ind i den bygning der. Og det koster en bondegård at slås for de kristne værdier. Og så vil det tage 4 år. Hvis du i den tid vil spise bare 1 burger mindre om måneden, så kan vi klare det. Og vi er begyndt. Sagen drejer sig om, at vort lands homoseksuelle borgere har demokratisk ret til at blive gift på rådhuset. Og det er ikke den ret, som vi vil bestride. Men den dag, de træder over kirkens tærskel for at blive ægteviet foran alteret, ja, så træder de både kirkens bekendelse og vort lands grundlov under fode. Hvis du nu 1 gang om måneden vil give 1 burger for dit lands kristne værdier, så gå ind på vores hjemmeside og aflever dit burgerbeløb. Så er du med til at stå fast på de kristne værdier i Danmark.